Hej folkens, og velkommen tilbage til Feed the Beast med Robin Kaja. Vi er nået hele vejen over til episode 30. Holy fuck, det er gået hurtigt. Og på grund af, at vi er nået til episode 30, så tænkte jeg, min base lignede lort. Så prøv at se, for det første har jeg fået bygget det her igennem. Jeg har fået farvet lidt, sådan lavet taget sort, lavet dem her, de er blevet orange, så er alle kanterne sådan røde. Så har jeg fået lagt det her glas på og sådan noget. Jeg har fået lavet lidt, så det bliver sådan lidt pænere det hele. Normalt bag, så sætter jeg sådan blåt ved alle døre og sådan noget. Og herinde har jeg også fået tilføjet en masse. Og ja, jeg fik en creeper, der sprang det hele i luften. Det var rigtig sjovt. Og ja, så jeg har fået lavet rigtig meget. Fået fyldt det hele lidt ud og gjort det hele lidt mere. Hvad kan man sige? Klar. For ja, det er noget, der har været udsat så længe, og jeg tænkte, at det var ikke lige noget, I gad at have set en hel episode, hvor det eneste, jeg lavede, det var at sidde og arbejde på hele basen. Det tog måske en hel episode at lave alt det der, så jeg regner ikke lige med, at der var så mange af jer, der tænkte, øj, det vil jeg rigtig gerne se, Robin! Jeg tror, de fleste af jer tænker, ah, det er helt fint, du ikke viste os det. Det synes jeg i hvert fald var. Nå, okay, vi kan faktisk godt polarize dem, der får polarized obsidian, vist. Hvilket egentlig er meget rart, fordi det... Nå, det er crushed obsidian. Okay, hvad kan vi bruge det til? I have no clue. Vi kan lade obsidian dust. Og det vil bare... Ah, okay, så vi skal... Egentlig pulverize den to gange for pulverized obsidian. Men jeg ved ikke om det tæller, fordi vi skal jo have, vi skal bruge bly, jeg skal lave en hård glas, fordi jeg vil erstatte de der andre. Nå, det tæller åbenbart. Ja, det er fordi jeg vil gerne erstatte de her de her dimser herovre, ikke? Dem vi har herinde. Jeg vil gerne erstatte alle de der guldrør, dem her vil jeg gerne erstatte med Liquidox i stedet for. De er langt hurtigere. Så vi stopper lige med at pumpe. For så kan vi fjerne den her engine og den der engine. Det ser lidt grimt ud. Jeg ved nemlig ikke, om jeg kommer til at tilføje en til af de her herover i stedet for. Også sådan, så vi har dobbelt op. Men den der fjerner vi så nu. Og så har jeg lige fundet ud af, at jeg kan faktisk stille en engine her, og en engine her også, fordi det hele er klart. Det kan se, der er en der forsyning og det hele. Og så har jeg tænkt mig at køre den hele vejen rundt om. Så vi har et ordentligt strømforsyning, fordi lige nu har vi ikke nok, når laserne er stået til. Så det er fordi, de æder altid strøm. Det er ikke engang en fejl, det er designmæssigt. Det er fordi, nu mister du ikke længere noget i kablerne, så nu mister du ved at have ting sat til, du ikke bruger til noget. Det er sådan et, ja. Vi har en cultivated princess nu. Nice. Okay, det er fordi jeg er stadig i gang med at prøve at få en icy, ikke? Så jeg er common og cultivated. Det giver en diligent. Så nu skal vi, har vi en common. Perfect. Så tager vi en medius, cultivated, rocky og den der, og Rocky, og sådan en der. Vi skal bare blande dem på en eller anden måde. De har jo alle sammen generne af hinanden alligevel. De her, de er jo indavlet af helvedes til dem her. Altså, de har alle sammen hinandens gener. Egentlig burde jeg den sådan teste, hvad de har for nogle gener, for eksempel. Men de der bier der, fordi det er lidt forskelligt. Okay. Og Forced Logs har jeg masser af nu. Ja, jeg får faktisk for mange nu. Det er også derfor, jeg tænker mig at ligesom udvide det her en lille smule, så det her ligesom kan arbejde lidt længere. Så ligesom få tømt ud i det her, så vi ikke mister alt det der Liquid Force, der er jo lidt synd. Så det betyder egentlig, hvis nu jeg lige laver nogle flere af de der Force Engines, så vil det egentlig være godt. Ja, så skal vi lige lave nogle sticks. Og det er, hvorfor et stykke træ skal vi bruge til det?
Så skal vi have vores en sav her. Og yes, sir. Vi laver bare en masse gear, fordi jeg kommer til at bruge mange af de der engines. Også en force engine er jo force gear. Og ja, vi skal have stone gear, og så skal vi have force ingot. Nej, hvad laver den? Skal jeg ikke tage den væk? Det er jo meningen, jeg lægger den i, fordi jeg gerne vil have den. Sådan der. Så har vi til 7 force engines, altså 12. Det er ikke lige helt rigtigt. 7 styk, så tager vi lidt glas. Og så skal vi også bruge, det er godt, jo, det er force ingots. Det er godt, vi har så mange af dem, bruger de der force nuggets. Det er da lidt overpowered, måske egentlig, faktisk på en måde, men jeg vil sige, jeg ved ikke, om der er nogen, der på tidspunkt har påpeget, at man kan bruge, det hedder Dartcraft, til at lave sådan nogle rigtig, rigtig overpowered ting. Sådan noget som, du kan få sådan noget helt vildt overpowered udstyr. Jeg kan ikke lige huske, hvad det specifikt lige er, de hedder. Men du, ja, du kan lave sådan noget udstyr, du kan, bagefter kan du bare overpower det ved at, sådan enchante det med Liquid Force. Og efter hvad jeg har hørt, så er der mange, der synes, at det virkelig ødelægger at spille spillet, fordi du kan bruge en time eller to, og så har du armor, der er bedre end Quantum Armor. Og i det tilfælde betyder det så også, at jeg har ikke tænkt mig at lave det, så hvis nogen der lige, så hvis I undrer, hvorfor jeg ikke laver det, så er det derfor, fordi jeg har ikke noget imod, at det gør det lidt nemmere for mig selv, men når det er så nemt, at det begynder at være virkelig, ellers godt kunne lade være med at spille, så ikke, så gider jeg ikke at bruge lige præcis det der. Okay, og det var kopper, vi bare skal bruge, så det var lidt nemt. Skal de have nogle af de her Liquid Ducks, de er rigtig, rigtig dejlige, så dem savnede jeg. Og min te står og er i gang med at trække, ja, jeg har også te lige nu. Har jeg egentlig en Common Princess længere? Og jeg har faktisk en masse cultivated. Så dem her, jeg skal blande den der cultivated og common sammen. Så skal vi lige have en enkel obsidian mere, og to bly. Hvis den giver den der ekstra, ikke? Jeg ved godt, teknisk set skulle blive glad for det, men det er sådan lidt irriterende. Nej, det gør den heldigvis ikke. Så. Gimme. Og ja, på grund af den der creeper sprang hele luften, så er det her blevet lidt pænere, fordi nu står det her mere som sådan en lille klump og sådan noget der. Så. Det har vel sin fordel nogle gange at blive smadret af en creeper. Men de fordele er, jeg ved ikke, om jeg bare skal lave alle sammen. Nej, vi beholder lige 4. Det er lidt for mange måske. Men der er for en ting, vi kan gøre. Det er at få tømt ud det her, og det kan vi rigtig nemt gøre ved at tilføje en force engine og en force engine. Så skal de have omnivention, de skal helst ikke stå og... Nå ja. Og det her kan jeg nemlig gøre, fordi jeg har ændret lidt på det her, hvordan det her det ser ud. Så det er sådan her i stedet for. Langt bedre end det der andet der. Okay, perfekt. Så kan jeg måske bruge de der force charge, jeg har også. Lige få smidt dem her i. Kan man ikke det længere, seriøst? Hvad fuck skal jeg så bruge force charge til? Det er bare sådan ubrugeligt. Godt, så er de tømt. Så kan jeg snuppe dem med. Jamen det her, det transporterer så meget liquid force anyway, så det er sådan et... Ja.
så tager det så lang tid. Så er det nemmere bare at gøre sådan her. Så fordi nu kan jeg bare gøre whoop. Og så tage en lever. Og så flyder det bare ud. Lynhurtigt. Rigtig hurtigt den der. Prøv at se hvor hurtigt det hele forsvinder. Og vi begynder faktisk at mangle vand også til det. Det ved jeg ikke om vi skal erstatte de der vandrør dernede. Det kunne måske være en god idé. Gør vi. Vi erstatter de vandrør her også. Nu ved jeg godt, de kommer så bliver erstattet senere hen med de her crushed ice. Senere hen, når jeg engang får det op at køre. Okay, vi skal faktisk have en til af de der Aquarius accumulators mere. Har vi mulighed for at tage ligesom at tage vand ud af den der? Eller det har vi ikke. Ah, træls. Åh, jeg har en vand. What? Hvor fik jeg den fra? Det kan jeg virkelig ikke huske. Nå. Nå ja, vi kan bare lige lave en uendelig vandkilde her. Sådan her. Fordi, så hvis vi laver en Aquarius Accumulator mere, og lægger den der. Den har jeg så ikke lige nogen af. Bare husk, der skal nok være nok vand, fordi hvis der ikke er vand i, så laver det kun halvt så meget energi, så det er sådan et spild. Aquarius Accumulator. Det er Aquarius Accumulator. Ja, den har jeg stadigvæk. En servo, det har jeg så godt nok ikke. Iron. Ja, glas. Den her, den laver jeg faktisk lige om til et pattern, for det er noget jeg ved, jeg kommer til at lave rigtig meget af, de der nomadic servos. Så gider jeg ikke til at skulle lave i fremtiden selv. Sådan der. Og så vil jeg egentlig også gerne have, at jeg kan lave de der machine frames, fordi dem laver man også så tit. Godt, så kan vi lige spørge om en... Ups. Sådan der. Det var lidt bedre. Sådan her. Hvad har vi ellers? Vi skal bruge tin og glas og en spand. Hvad er det for noget, vi kan høre hele tiden? Vi kører sådan noget, der sådan kribbel krabbel og sådan noget. Det er lidt klamt, vi kan høre sådan noget, der sådan kribbel krabbel eller sådan noget. Skeletter, der knaser eller sådan noget. Smut. Ulækker. Vi skal også have lagt et gulv herinde, by the way. Det ved jeg godt, vi skal have gjort, nemlig. Så fylder de op med vand. Smut. I don't want you. Er de connected alle sammen? Nope.
Okay, den fylder op nu. Men det gør den der ikke. Åh. Jeg kommer til at ramme det der nede i bunden. Øj. Ja, det er jo mega besværligt. Alle de der, de er sat rigtigt på. Godt. Så gør jeg bare sådan her. Det er lidt nemmere, fordi lige herovre, der har vi en, hvor vi lige kan sætte på sådan her. Kronk. Så burde de alle sammen få vand igen. Yes, det gør de. Så virker det. Men nu skal vi så have erstattet de her. Skal jeg have lagt jorden igen. Det er nemmere sagt end gjort. Okay. Så kan vi faktisk lige få lagt de sidste engines, hvis der. Og ja, det gør vi egentlig bare ved at lægge de her liquid docks hele vejen rundt om sådan noget. Nå, jeg skal bruge flere. Okay. Så vi skal lige lave nogle flere de der liquid docks, så vi kan få alt vandet også over. Og jeg skal lige huske, at jeg har ting. Det er lidt surt, jeg hader at glemme det. Det er mega nederen, når den så står der og bliver iskold. Det er mega surt, når det sker nemlig. Sådan der. Så er jeg altid sådan, at jeg har ikke engang nogensinde sagt det. Jeg har altid det der med, at jeg hælder sukkeret over i selve posen, teen kom i. Det passer lige med, det er sådan cirka nok. Så det er sådan dejligt nemt, når man lige skal have det. Så har jeg det bare det med op. Så skal vi lige have det lidt. Nå, der er jeg jo sådan set allerede. Og vi skal have en del wooden conductive. Vi skal have nogle golden conductive. Og vi skal have noget rednet kabel. Der har vi så heller ikke nok af. Ja, jeg har ikke noget plastic sheet. Jeg gør det sådan her. Smutter vi lige herover. Og alt det der raw rubber, jeg kan egentlig ikke rigtig se, hvad vi ellers skulle bruge det til andet end bare at lægge. Ja, okay. Vi kan bruge det til at lave pistons, sticky pistons med, men dem har vi. Og ellers så har vi jo en masse af dem derude, vi lige kan fælde igen. Godt, godt. Sådan der. Så var det også normalt glas, vi skulle have. Yes. Og så skal vi lige lave nogle conductive. Jeg ved godt, vi har ikke nok forsynet til at lægge det hele vejen rundt endnu, men vi skal godt lige lave det nu. Så har vi det. Og plads. Sure. Give me the plastic sheets. I need it. Jeg skal bruge mit rednet kabel. Er det ikke? Jo, er det ikke et godt? Nej, det er ikke et godt antal. Skal lige to mere. Kun en mere, tak. Sådan der. Fordi de bliver sat sammen 3 og 3. Gør de ikke? Eller vent lige et sekund. Skal vi lige have en til. Lige et til stykke plastik, så er vi glade.
Og så skal vi bruge lidt redstone. Der har vi faktisk ikke ret meget af igen. Så kan vi lige smutte over og lige sætte det her på det hele. Så... det er faktisk ret nice, vi har sådan en fuel line, og så har vi en vandlinje. Ja, jeg kan faktisk gøre sådan her, så jeg ligesom er klar til at kunne gøre det hele vejen rundt, så jeg får sådan en ordentlig energi, energifremstilling her. Sådan her. Så kan vi egentlig gøre det næsten helt klar. Fordi så har vi røret der, og så får vi bare nogle... conduct til hele vejen op her. Så er det bare at sætte engine på. Hvad fuck? Hvordan landte den der? Så fylder vi dem op. Åh, hold op, det tager godt nok på den derovre. Der kommer også 10 spande i hver, så det er ikke så underligt, at det æder så meget på det. Og så er det næste step, det er at lægge vores rednet på. Så. Og så er der plads lige nu til 1, 2, 3... vi har 5 ekstra engines, så vi har faktisk nok liquiduct til lidt ekstra endnu. Så vi kan faktisk lægge 6 force engines mere på. Så begynder vi faktisk at få et ordentligt energilager her. Så skal vi se, hvor meget... den er faktisk fyldt, så vi laver faktisk det, vi har brug for lige nu, men... laserne sidder ikke på, hvis vi sidder dem på, så ryger det hele, der ligger her. Det æder helt sindssygt. Og det begynder at se lidt nice ud, som med det her inde i, og så ligesom have noget blåt... noget blåt glas hele vejen rundt om her. Det ser lidt sejt ud der. Det kan jeg godt lide, det her light blue stained glass, det ser ret godt ud. Det ser sådan lidt futuristisk ud. Så ved jeg ikke, hvad der skal være i midten. Nu har vi faktisk en lille fin firkant her i midten. Vi kunne stille et eller andet nice. Et eller andet, der ser lidt awesome ud. Jeg ved bare ikke, hvordan det skal se ud. Men, Jeg kan også lige lægge de her, nu når vi alligevel er ved det. Så. Så mangler vi bare lige 6 force engines mere. Lad os lave det. Jeg tror også, jeg har nok force ingots til det nemlig. Så vi skal bruge 64 sticks. Det vil sige... til 64 sticks... det... 16 af dem der? Nej, det er lidt for mange. Åh, det er lige meget, vi har brug for sticksene. Det er faktisk alt for mange igen. Det gør ikke noget. Nej, det er nok. Fail. Force, der har vi faktisk nok af. Jeg kan nok også mange de her nuggets. Chicken McForce nugget. Så skal vi bare lige smide det her hele vejen rundt om vores stengear, sådan der.
Nå ja, der er faktisk en grund til, at jeg laver de der ekstra. Det er ikke kun for sjov, jeg lavede dem. Vi har faktisk brug for dem, fordi der er ikke nok. Hvis vi lige ser her, at der er... vi ved ikke nok rene force ingots endnu. Men ja, Dartcraft er generelt ikke særlig, hvad kan man sige, balanceret. Det er meget, der er nogle ting, der er overpowered i det, i forhold til resten. Så hvor er det sådan lidt, hvor noget af det simpelthen er for godt i forhold til det andet, og gør, at alt andet end lige præcis det, faktisk er dårligt. Det er sådan lidt, det er lidt synd, at det er sådan. Men de her del, jeg bruger, er det, det er sådan lidt okay, I guess. Jeg ved godt, det er ret gode engines og sådan noget der, og de er måske lidt bedre end alt andet, men de er okay. Så så er det her, hvor det begynder at blive lidt et problem med force efterhånden. Med så mange engines på. Ja, det stiger og falder lidt. Ja, det kan gå. Dog, når vi lige snart får det her på, så begynder det straks at være værre. Åh, vi har lavet alt for mange engines. Står det alt sammen rigtigt? Tja, vi har egentlig plads til to mere. Så er det sådan lidt sådan en cirkel. Jeg ved ikke, hvad der skal være i midten her, om det skulle være et eller andet glowstone, eller et eller andet sådan for at gøre lidt fancy måske. Jeg ved ikke. Men jeg ved ikke, hvad der skal være lige her i de her hjørner her. Kan man ikke lave en force block eller et eller andet? Jeg kan stadig godt vide, hvordan man... Hvordan farver du så det til... det er sådan, du laver de forskellige farver force brick. Okay, jamen, nice. Det vil jeg faktisk lige bruge til hjørnerne så. Så tager vi lige nogle stone brick. Så tager vi nogle... Force Nuggets. Nej, jeg laver bare lige en masse af dem. Er det ikke noget med, hvis man... Ja, du kan tage det af igen, så det er lige meget. Men ja, de passer til hjørnet, dem her. Gør de ikke? De er vel okay. Det er bedre end ingenting. Og så ved jeg ikke helt, hvad man gør her. Sådan, der er den her grimme bagside her. Jeg ved ikke, om man kan gøre det pænere på en eller anden måde. Så tænker jeg, at vi har så fucking mange force gems. Kan vi ikke bare lige smide det her i her? Så kommer der en liquid force. Nå ja, så er der sgu da ingen grund til det der længere, er der? Men så meget som vi bruger, kan vi så godt bare give en strøm hele tiden. Den fylder sig selv op hele tiden, ikke? Og den squeezer... Ja, så er det så bare brug for én ting. Liquiduct. Så vi skal crush noget mere obsidian. Sorry to crush your dreams. Okidoki, så lægger vi lige alt det her på plads. Hey, så hvis vi når mig, vi skal også lige over og tjekke bierne. Hvordan de har det. Det kan vi faktisk lige så godt lige få gjort. Jeg burde også lige få hentet lidt honning, så jeg kan tjekke, hvad bierne er, hvad arter de er. Okay. Jeg tjekker lige herover. Uh,
Okay, så vi har en cultivated princess der. Ja, de er begyndt at blive... at komme ret meget imod den der cultivated linje efterhånden. Så hvis vi blander cultivated sammen med common, det er det i hvert fald en af vores ting, vi gerne vil have. Blander en... Okay. Blander en medioish sammen med en cultivated. Og en rocky sammen med en medioish ting. Ja, det er okay. Ligger vi lige nu med de andre på plads her i kisten. Det er lidt ærgerligt, at det ikke er nemmere at gøre orden på dem, synes jeg. Så det er sådan lidt, lidt svært at se forskellen på. Især fordi nogle af de her bier her, de er blandet sammen med helt andre arter end de andre der. De her, de er jo en blanding af medius og alle de der, og rocky, og sandsynligvis også common og alt det der. Og også mod de andre, de slet ikke har noget af det der i generne. Det er sådan lidt træls, man ikke kan gøre så meget ved det. Andet selvfølgelig end at analysere dem alle sammen. Hvis jeg får en sten ud af den der, ikke? Nå, her fik honey. Godt. Det var lige præcis det, jeg gerne ville have. Så har vi også en... Nu har vi så også efterhånden den her strømforsyning, vi lidt manglede. Og jeg tænker faktisk også på en ting. Et er, vi skal have erstattet gulvet. To er, jeg vil lave sådan et rum, ligesom det her, ligesom det her sejrum her. Og så lave et ved siden af, der har Formcraft ting i stedet for. Fordi vi har slet ikke lavet noget med det endnu. Og det vil jeg egentlig gerne arbejde lidt med også, fordi der er nogle værktøjer, især fordi vi gerne fjerne den der... Det der, hvor de der wisps hele tiden spawner, fordi jeg synes, jeg bliver totalt dræbt derfra hele tiden jo, så... Det kunne være rigtig rart måske at få skaffet sig af med det sted. Jeg har ikke mere korn, vel? Nej, jeg er ved at løbe tør for mad igen. Jeg mangler en farm. Fuck. Jeg tror egentlig, vi lige skal lægge nogle af de der... Nu har jeg lige kommet i tanke om det, ikke? Godt nok er det ikke sådan super effektivt eller sådan noget, men... Vi tager lige nogle untreated frame og lægger i. Det kommer til at gøre, at bierne arbejder i alt 30% mere effektivt, altså du får. Der er større chance for at få... for at få de der combs, dem jeg egentlig gerne have. Jeg har i hvert fald to cultivated queens, så det er godt. What the fuck, der vokser nye blomster hele tiden her, gør det ikke? De var der da ikke før. Smut! Ja, jeg tror faktisk det der med et Formcraft sted er ikke nogen dårlig idé. Skal vi se. Så det er sådan, at jeg har bygget det lige nu. Okay, så kan vi lige... Det lyder ikke godt, det der. Fuck, det lyder bare ondt, det der. Kan I høre det også? Okay, jeg må godt stoppe nu, det er lidt uhyggeligt. Men ja, jeg ved heller ikke, nogle gange så er det... Der er nogle gange, hvor jeg egentlig sidder og er ved næsten at begynde at optage en episode, hvor man så alligevel ikke gør det, og så ender jeg nogle gange med at sidde og lave en masse, off-camera, hvis man kan sige det sådan, altså uden at optage det, og det ved jeg egentlig ikke, hvordan I har det med, om I synes det er sådan et, like, ja, det må du gerne gøre en gang imellem, eller hvad I synes det mere. Jeg synes, det er nederen, at så lige pludselig mangler en eller anden stor del af det, jeg laver på video, eller om vi bare snakker, ah, ja, en gang imellem gør jeg ikke noget.
ligesom nu her, hvor jeg faktisk har lavet rigtig meget på basen, uden overhovedet at ligesom have dokumenteret det, hvis man kan sige det sådan. Er det ikke et stort nok rum til Formcraft, det der? Ja, lyden bugger igen, som altid. Jeg ved ikke hvorfor, det er... Jeg havde aldrig et problem med Tekkit, men Feed Beast, den elsker at lave lydboks. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg har lavet, eller hvad det er, men... Så det her, det bliver min lille Formcraft-rum. Så ja, alle jer, der har savnet at se noget med det. It's coming! Ja, det er så ikke så smart, at jeg ligesom skal smadre det her for at komme ind der. Det er lidt mindre smart, at jeg ikke lige har tænkt på det. Og så skal jeg også til at farve det hele igen. Okay, det skal så være i midten cirka, man kommer ind. 1, 2, 3, 4, 5, 6, så er det her døren. Sådan her. Yes, har jeg noget construction foam til... Det har jeg faktisk. Jeg troede, jeg havde brugt det hele og lavet alt det der. Det tog godt nok lang tid at lave alt det construction foam, så jeg lavede det. Det er helt en stor omgang, I ser derovre. Ja, selvfølgelig. Der er altid den der, det der lille bitte stykke, du ikke lige rammer, og så skal du bruge en hel spray på ingenting. Sådan her. Oh fuck. Det var ikke lige så godt. Sådan er. Nej! Nå. Sådan kan man også gøre det. Så skal vi så have fundet nye farver igen. Til at male væggen med. Construction foam har jeg egentlig på noget tidspunkt lavet sådan... Det har jeg. Aha. Bare en langsom kompressor, men hey, jeg har det. Jeg havde glemt alt om, jeg faktisk havde lavet. Jo. Hvor mange comb havde jeg egentlig? Jeg havde faktisk mange. For jeg mener ikke, de kan bruges til andet end lige at gøre det her, udover at jeg kan lave en backpack af det eller sådan noget. Men det tager jeg ikke lige som mit prioritet lige nu. Så ser jeg mere det her med at få sørget for at have honning og sådan noget, som vi skal bruge. Det ligner sådan en rigtig byggeplads, det der, ikke hvad? Det er det så også, men... Kom nu. Ej, hvor er den sløv. Det er helt utroligt. Jeg ved ikke engang, hvad de der gør. Kan vi ikke lave en hurtigere kompressor eller sådan noget? En eller anden er der ikke... Der er jo selvfølgelig den der bedre kompressor. Har vi efterhånden ressourcer til at kunne lave sådan en? Implosion kompressor! Holy shit, man kan kompresse cobblestone meget. Automatisk kompressor kan blandes sammen til... Chemical reactor... Plate bending. Okay, jeg skal lige se CF pellet. Så vil sige, der ikke er nogen hurtigere kompressor, er det den hurtigste? It's so slow.
Hvis det er det hurtigste, der er, så er det bare... Man kan jo ikke engang opgradere den her. Åh, den er sløv. Jeg dør. Sådan her. Selvfølgelig misser jeg lige der. Au. Blup. Så er det lige lokal her og lige. Ah, godt. Så er det her lokale ved at være støbt. Og så ved jeg ikke lige, hvad vi gør med den her væg her. Om vi bare lige midlertidigt laver en væg her. Sådan her. Det går nok. Bare sådan, så vi sørger for, at der er ligesom lukket af og sådan noget, fordi ellers så kommer der monster ind hele tiden. Nå, men egentlig om, vi skal have lavet en dør også til forsiden, så jeg kan lukke af, fordi da jeg startede op med at spille her lige før, der var jeg næsten ved at blive voldtaget allerede, inden jeg overhovedet var startet, fordi monstrene var spawnet inden ved mig, og de var rigtig glade for at se mig. Okay, men så betyder det, at jeg kan fjerne den her. Det er synd at smadre, det synes jeg altid. Sådan der man stod og brugte tid på, ikke? Og så skal man bare smadre det. Bye bye til det. Og det værste er, at jeg skal bruge mere construction for. Jeg burde egentlig bare lave en masse af det, ikke? Og så bare have det klar. Så gør vi sådan her. Ligger vi en af. Fordi så slipper vi lige for en ting her. Så. Bare læg den der. Det er fordi, hvis du lægger den selv, så får du kun en blok ud af en blok. Eller så kan du få sådan en hel buket ud af en blok. Så jeg meget hellere bare lægge den. Okay, jamen. Det går jo fint så. Det var godt nok lidt. For alle de combs fik jeg kun én. Ja. Hallo, jeg er sjov. Hvor meget honning har jeg så? 18. Så vi begynder da at have lidt af det. Og de her, de er ikke færdige. Oh yes, de her, de er færdige. Vi fik en masse rocky, vi fik nogle cultivated og en common. Det er dejligt. De skal blande sammen. Og common. Hvad er det? Dripping comb? Det har jeg ikke set før. Hvad? Dripping comb. Hvad er deres fordel, ligesom? Hvad? Vi kan få honeydew ud af dem. Hvad er et beehouse? Jeg burde næsten lige undersøge, hvad et beehouse er. Okay, hvad er et beehouse? Nu sidder jeg lige og tænker, hvad fuck er det, der har jeg ikke set før? Forestry bee house.
Nå! Nå, okay, man kan også bruge et bihus i stedet for et apiary. Aha! Og der er også en ting, der hedder en alveri, som er en opgraderet version. Og den er, den er meget dyr, og det kræver, at man har en masse ressourcer. Det tager vist rigtig lang tid at komme derop. Ja, man skal bruge... man skal bruge Royal Jelly og sådan noget, og det er ret svært at få fat i det. Det er nogle bestemte slags bier, der laver det. Så det er en lidt sværere omgang. Oj. Det er dejligt med ting. Får ikke en dripping comb mere. Honeydew, hvad er det, vi kan bruge det til igen? Honeydew. Vi ser. Hvad vi kan bruge det til. Glistering melon. Blank template, okay. Vi kan få honning ud af det. Okay, det er egentlig ikke så meget, man kan bruge det til. Det gør ikke noget. De kan godt nok meget, den der. Nok fordi vi har alle de der frames der, til at det er som at forøge deres effektivitet. Jeg kan helt godt se, hvad den bliver til. Okay, kom så. Bliv til noget godt. Bliv til noget godt. Kom så. Please, diligent. Please. Det bliver rigtig rart. Gå ind og få en del combs. Nice. Jeg skal have lavet flere af de der frames, så faktisk. Kom så. Det er en hel bunke fyldt af cultivated. Nice, vi har faktisk en del af dem nu. Jeg skal have lavet flere apiaries faktisk. Det vil faktisk være en god idé. Jeg sagde ikke faktisk flere gange, vel? Gjorde jeg faktisk. Ja, det gjorde jeg faktisk. Det er faktisk ret irriterende godt, faktisk. Okay, seed. Er ikke den bedste idé at bruge alle mine seeds, men... Screw it. Så... Men vi er faktisk også efterhånden, folkens, ved at nå det her tidspunkt på dagen, hvor jeg skal snart til at sige rigtig mange tak for, at I så med. I know, I don't like it either. Men vi bliver ligesom nødt til det. For vi kan jo blive ved i uendelighed. Jeg kan slet ikke se, hvor meget seed oil er i. Vi skal have lavet en... jeg vil helt gerne lave sådan en weed farm, som der er mere effektiv. Altså der, hvor vi bruger den der planter. Det kunne vi faktisk godt lave. Der er måske ikke lige denne her episode som sådan, men... Pistons, copper, redstone reception coil. Var der andet mærkeligt i den her? En pot? Ja, det har jeg selvfølgelig ikke noget af. Hvad er der nu ellers? Det var kover. Pistons. Og en clay pot. Ja. Oh yes, nice. De, hvor
faktisk så dårligt, det Rocky Comb. Det er jo helt vildt lidt, man får ud af dem. Så er det ingenting. Ingen beeswax. De går nok elendige. Ja. Det er super bier, de der Rocky Bees. Virkelig super bier. Godt. Hvad er det nu, der hedder en harvester? Plastik. Og det værste, jeg skal også bruge den der axe. Det var den der, man skulle være helt vildt besværlig at lave. Så vi skal bruge 5 jern. Så skal vi bruge sticks og en fil. Sticks har jeg selvfølgelig heller ikke. Sæv. Sticks. Plade. Sådan her. Har vi en iron axe. Jeg kan godt se, hvad de mener, hvad de egentlig har tænkt, da de lavede det der. Fordi du filer jo selvfølgelig bladet, og du hammer bladet fast, så... Det giver mere mening egentlig end det andet, men... Ja, nu er det ikke fordi Minecraft er det spil, der giver mest mening. Ja, så I siger så også, ikke? Igen, filer det. Så det giver meget mening og sådan noget, fordi du vil... Det er sådan, du mere vil lave det i virkeligheden. Så selvfølgelig er det fint nok. Okay, så skal vi have... 3 gold. Vi skal have en machine frame. Og vi skal... What the fuck? Crop harvester. No fucking way. I'm not using that. Har jeg det hele? Redstone. Men jeg når så ikke at stille det her op i dag, fordi det tager for lang, det kommer til at tage for lang tid, hvis jeg skal nå det. Desværre. Så jeg når lige at lave dem her nu, men det andet når jeg ikke. Så må jeg nok leve med, at der ikke er noget af det her ting, der gør det hurtigere. Sapling. Sådan her. Godt, men så har jeg i hvert fald det klar til næste episode. Okay, det er ved at blive nat nu. Jeg vil rigtig gerne se, om bierne ligesom er i gang med at komme videre. Jeg burde næsten til den der Oblivion frame med, og så bare lige hurtigt se, om jeg lige kunne lave sådan en nice bil lige til sidst her. I'll do that. For de her bier er dem, der er tættest på at blive til noget. Kom så. Please. De er altså cultivated nu. Og så blander vi den her sammen med en gummer. Og den her... Jeg tror, det er fint sådan der. Come on, princess og en cultivated drone. Tja, det er sådan set rigtigt nok, hvad vi... Det er efter, hvad det vi egentlig vil gerne gå efter.
Ej, Rocky, den gider vi sgu ikke bruge frames på. Nu får vi de der ubrugelige Rocky Combs, som der ikke giver noget. Kom så, dø. Ja, det lyder på godt, ikke? Dø med dig. Oblivion frame, do your work. Instant kill den. Ah, der blev sådan en kommer, og så kom der midi og i ud. Det er problemet, at jeg ikke ved, hvad de her bier, de er lavet ud af. Det kan være hvad som helst. Så det der, måske derfor jeg begynder at... Måske skal jeg begynde at tjekke, hvad det egentlig er for nogle slags bier, de er, før jeg bare sidder og blander dem sammen, så jeg måske er lidt mere indflydelse på, hvad det egentlig er for nogle, noget, vi får ud af dem. Men så længe vi får kommeren, så har jeg en masse cultivated her. Og som I nok ved, der skal vi bruge en industrious, og det er diligent. Og der skal vi bruge en unvary, og det er cultivated diligent, så der er en del tid for det her. Så det fik vi en mag til cultivated igen. Vi skal, jeg burde næsten undersøge, hvad de egentlig har til fælles, men det gør jeg senere. Men ja, folkens. Ellers så tror jeg desværre, at det her det er ved at være tid til, at jeg skal sige rigtig mange tak for at se med i den her episode af Feel the Best med Robin Kaja. Og ja, ellers så vil jeg egentlig bare sige rigtig mange tak for at se med. Og ja, see ya.